Hallo, det er Gitter, og velkommen tilbage til et mega fedt afsnit af Pakkasaurus, hvor det lige nu er blevet fredag, og vi nærmer os en strike. Vi nærmer os striken, og vi skal bygge videre på pakke i dag. Jeg prøver stadigvæk at få sådan et overblik over, hvad der er hvad i spillet. For eksempel har jeg kigget lidt på... Hvad? Børster du den? Nå, så gad den ikke mere. Delivers right first game. Thank you. Børster du den? Se, hvor glad den blev at blive børstet. Okay, hvis vi kigger på den, så kan vi se basic, this is too small piece at more space, det kunne godt tænke sig. Brøler du af den lille baby? Hvad laver du? Den hisser sig op, mand. Du, det der gider jeg vide med ham, ikke? Du, det forstår jeg ikke, den er da et flokdyr. Se nu, hvor lidt den bliver helt ked af det, mand. Måske er det bare sådan noget, den lige sætter folk på plads og sådan noget. I don't know. Men vi skal have nogle toys til den. This dinosaur could use more toys to play with. Og så har jeg kigget... Du skal ikke gøre det igen. Nej. Så har jeg kigget lidt på, hvad toys er. Og under exhibit er der en, der hedder toy. Toy ball, a toy for a dino best friend. Unlocked by research in party pack 2 in the heart tree. Så hvordan gør vi så det, tænker jeg nok. Og det er så det, vi finder ud af nu. Fordi party pack 2... Der er party pack 1. What? Hvor er party pack 2 hen? Den er derop. Party pack 2. Vi skal bruge helt vildt meget for at komme derop. Vi har 5 hjerter. Og jeg er ikke helt super, hvordan vi får hjerterne. Så, men vi kan købe et Acme Security. Hvilket giver hvad? Det giver et dino item. Og magic dust. Jeg tror, vi gør det. Vi gør det? Vi gør det. Okay. Har vi gjort det nu? Vi gør det nu. Okay, vi har brugt vores hjerter. Jeg ved ikke helt, hvordan vi får flere hjerter. Det synes jeg ikke... Jeg kan ikke helt huske spillet og fortalt mig. Har vi så fået noget... Toys... Toy ball... No. Jeg vil have... Hvordan får vi legetøj til dem? Da. Okay, men vi skal sådan... Vi må unlock mere stof. Vi må unlock der mere stof. Vi har 700 science points. Vi kan købe Sugar Prince, som giver... Ice cream fondue, eller uncommon gem. Stay out late. Hvad betyder det? Så kan vi holde længere åben. Det virker smart. Lad os gå efter den. Så skal vi bruge noget mere science points, så kan vi få den her, så vi kan få lys i pakken, og så kan vi holde længere åben. Så kan vi tjene flere penge. Alright, så den her, vores truck er klar. Vi har gjort det. Den hygger sig lige nu. Prøv at se, hvor glad den er. Prøv at se, hvor den har ikke noget mad. Har vi ikke givet noget mad? Seriøst, har vi ikke? Okay, det kan vi selvfølgelig lige fikse. Her, værsgo. Så skal den bare, der skal nogen over og fodre den. Så har vi, så kan vi få mad der. Hallo, Bassman. Bassman. Se, de kigger alle sammen på. Hvad laver du? Den hisser sig op, mand. Slap af. Social. I heard dinosaur requires mate and more similar species. Hvad står der ved stikoen? Det var ikke stikken det der. Der står hvad? Okay, så den har det fint. De mangler bare legetøj. Hvordan giver vi dem legetøj? Ved jeg ikke. Men okay, så striken vil helt vildt gerne være mere end en strike. Og det kan vi selvfølgelig godt kigge på. Vi må hellere i stedet for at gå så hurtigt som muligt efter flere dinoer, må vi hellere tænke at sørge for at have det. Vi kan jo have det! kan vi gøre dinoerne sejre? Ej, det skal vi ikke lige nu, vel? Nej, ikke lige nu. Back. Men vi må hellere sørge for, at de dinoer, vi har, har det godt. Så hvis vi gerne vil have en track mere, for eksempel. Så skal vi bruge... Vi skal bruge alle mulige stof, vi ikke har. Vi skal bruge 2 footprints, 2 skulls og 1 imperfect gem. Alright. Vi laver et dæk. Vi laver et dæk, man. Return home. Kan vi ikke lave et dæk? Hvor er jeg forvirret? Return home. Okay, look for... Syrup of Darthuses. Der, åben portal. Vi sætter nogen afsted igen. Efter, vi skal have en strike mere, så den er på vej der. Hearts, spend your heart credits on useful heart stuff. Vi har 0 hearts. Hvordan får vi hearts? Vi kunne godt sætte noget mere science i gang. Det tror jeg egentlig, vi gør. Skal vi ikke gøre det? Fordi jeg tror bare, at for at få mere science, så bygger vi en science footly hood mere, som er hernede. Et eller andet sted er den. Garbage bin, outhouse, decorations. Hvor er den hen? Ikke der, tydeligvis. Scenery. Ret. Kan vi måske kun bygge en? Hvor var science ting hen?
Føler mig overbevist om, der var en tidligere. Okay, lad os bygge en donation box mere herover. No food refill feeder. Hvor meget æder de der dinoer? Se, lige nu får vi... Vi har fået 3 om dagen. Sæt den op til 5. Se, vi sætter den op til 6. Sæt den op til 6, og så kører vi de 2 hurtigt. Sådan der. Fordi så får... Okay, roligt. Så kommer der noget mere nu. Okay. Så vi... Vi står smart i gang med det hele. Vi skal finde ud af, hvordan vi genererer flere penge. Fordi som jeg ser det lige nu, så har vi ikke underskud, men vi er så tæt på underskud. Så vi skal på en eller anden måde finde ud af at generere nogle flere penge. Og vi kunne starte med at bygge et toilet. Det har vi bygget. Bænke, det har vi også bygget. Gazebo provides rest. Det skal vi helt sikkert også have. Det har vi bygget. Fedt. Garbage bins, dem har vi ikke nogen af en eller anden årsag. Dem skal vi have med at have. Okay, så garbage bin. Det er. Check. De fylder ret meget, de her garbage bin. Gør de ikke? Er de ikke ret store? Men hvorfor lyder det som om den... Hvorfor er du så vred? Der er ingen grund til stor råb og skrig. Lad os bygge nogle... Fordi dem her tjener vi penge på, tænker jeg. Der er en ballonshop. Ja. Hvis ikke... Man skal... Den er også... De er... Okay, det ender med, at de stikker af, de her dinoer. Så ved jeg, så har vi balladen. Så ved jeg ikke, hvad vi så gør. Nu bygger vi en ballonshop her. Det er... Vi bygger en food truck ting. Det er... Vi fjerner... Nej. Vi fjerner den... Det er... Nej. Gas. Okay, venter vi lidt med at fjerne. Og så bygger vi i stedet for en sweet tooth eller en taco. Den er gigantisk. Den koster 5.000. What? Det koster mange penge, de her bygninger. Okay, vi har bygget de her to. Okay. De koster alt for meget, de her bygninger, til vi kan bygge flere nu. Wow. Men se, der købte en ballon. Han har købt en truck ballon. Det er nok fint. Er de snart færdige, eller? Vi skal have Triceratops ting og sager. Okay. Nu har vi 3 forskere at rode med her. Indtil videre har vi ikke fået det så meget. Okay. Så tager vi sådan der. Nu har vi... Vi mangler 1 skold nu, så har vi alt det, vi skal bruge. Ja, lige præcis, mand. Lige præcis. Er der flere ting? Den skal vi også af. Fordi, hvorfor ikke? Tror jeg, der er mere stof hernede? Der var mere stof hernede. Gå nu væk! Sådan der. Vi skal have det hele. Vi kan lige så godt tage så meget, vi kan. Var det det, tror jeg? Noget kunne tyde på det. Vi har gjort det. Han har gjort det. Isbislamskud. Okay, end det her. Fordi nu kan vi... Vi kan købe endnu en track. Vi køber endnu en track. Okay. Så nu tjener vi lidt ekstra penge på mad og drikke og balloner og stået. Ikke så meget nu. Det skal nok komme. Prøv at se, hvor mange penge de har kostet os. Wow! De kostede sygt mange penge, de der butikker. Den kigger jeg slet ikke på. Okay, så vi har fået 3 hjerter. Så lad os prøve at se. Happy Dinos. Så for hver glad dino, man har, får man et hjerte. Og for hver super happy dino, ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, hvad jeg giver. Men det... Okay, så vi ved, hvordan vi får hjerter nu. Next day. Okay, så vi ved, hvordan vi får hjerter nu. Easy peasy, lemon squeezy. Så nu kan vi gå ind til byen. Vi kan købe en imperfect gem, så vidt jeg husker. Jeg ved ikke, en uncommon gem, det skal vi ikke have. Vi skal den der. Og så kan vi gå over til æggebutikken. Og vi kan købe os et stykke triceratops. Sådan den der. Og så kan vi gro den herovre, ja. Så gror vi tracken herovre. Nice. Så kommer vores truck med al vores stof. Det er. Kan vi gøre noget med priser og sådan noget her? Vi bruger for 50 cent. Hvad kan vi sælge her? Okay. Så vi unlocker mere stof senere. Vi sætter den til 11. Kan vi se noget om, hvordan folk synes, det er rigelige priser der? No man. Magic dust. Yeah. Sådan. Alright. Stejt så godt. Så nu skal vi koncentrere os om at tjene nogle penge. Det er målet nu. Vi skal koncentrere os om at tjene nogle penge, fordi lige nu har vi natter monetas. Vi kan lige så godt sende nogle return home. Hvad skal vi lede efter nu? Hvad kan vi lede efter nu? Vi kan ikke lede efter... Hvordan unlocker vi nogle flere her? Kan vi se, hvad der skal... Justapol til John Dick Fossil. Hvordan unlocker vi dem her? Er det under science, måske? Tror vi unlocker nye dinoer her eller andet sted?
er så spørgsmålet, ikke også? Hvordan unlocker vi ikke de nye dinoer? Jeg vil have flere dinoer. Ah, men altså. Det gør vi ikke, eller? Det kan jeg ikke lige det kan jeg ikke lige gennemskue. Alright, alright. Men vi har stadigvæk andre ting. What? Er det her, vi gør noget? Der er kød der, vi kan have det. Det skal vi ikke have noget af nu. Så lige nu koncentrerer vi bare om, at vi skal prøve at tjene nogle flere penge. Jeg vil have bygget en science station mere. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af, hvor de er henne. Hold væk, nu finder jeg dem lige. Nu gider jeg ikke mere. Nu finder jeg dem lige. Vi er klar til at udklikke vores næste æg. Boop! Hvorfor bliver jeg ked af det? Du har fået en bror. Nu stopper du. Hurt dinosaur. Du skal ikke hisse op. Du har fået en bror. Too small. Det kan være, det kan være, de er for små, vores exhibits. Vi bare skal gøre dem større. Giv dem lidt tid. Vi giver dem lidt tid. Hvad med jer herovre? Er det stadig hygge? Det siger de for lille. Altså, vi kan altid gøre det lidt større. Det er ikke noget problem. Vi kan sagtens gøre det større. Det er ikke det. Så lige nu er vi i gang med en quest, hvor der står selv 10 balloner. Så jeg har sat prisen en lille smule ned. Se om vi kan nå det. No food to refill feeder. Nu stopper det med det foder. Nu gider jeg ikke mere det foder. Nu sætter vi den... Hallo? Hør den der? Nu sætter vi den op til 10. Vi sætter den op til 15. Godt. Sætter den op til 15. Må det simpelthen være nok nu. Med det foder. Okay, så sidst lige før, der kiggede på, hvordan vi kunne bygge en science station mere. Og det fandt jeg ud af, hvordan man kan. Den er nemlig hernede. Man skal unlock science learn 2, før vi kan have mere end 1. Til gengæld... Se, jeg har bygget lidt rundt omkring her. Jeg tænker, jeg har bygget den her. Det her, det er en... Skal vi se, om vi kan finde den igen her. Det er sådan en her. En stone science presentation. Det er et sted, hvor en forsker kan stå og fortælle om dinoer. Lige nu står han og fortæller, at der er 0, der hører efter. I skal ikke slås de, eller? Gider simpelthen ikke. Nu må de simpelthen stop. Happiness 22%. Just, hvordan giver vi den toys at lege med? Det, okay, men nu har vi har to, der genererer science nu. Easy peasy, lemon squeezy. Vi har også noget level hernede. Tire increasing by earning money, hatching dinos and various other activities. Får vi $2,000, fordi penge er et problem lige nu. Vi har kun $500 tilbage. Det er ikke så meget. Spørgsmålet er, skal vi prøve at se, om vi kan... Hvordan går det med ballongerne her? Vi mangler selv en ballon mere. Vi skal have solgt én ballon med en eller anden køl i en ballon, ellers så klarer vi ikke den kost. Seriously, den er gratis. Ballongerne koster billigt nu. Ballon, du skal lige have en ballon med hjem. Kunne du ikke tænke dig ballon, de er meget billige? Ja! Ja! Køl i ballon! Good job! Der skal prisen ned og med mig op igen. Hvordan? Ikke velgørende til arrangementet det her, vel? Okay. Så okay. Rolig. Jeg tror, vi skal koncentrere os om at gøre de her dinoer gladere lige nu. For lige nu virker det som om, de har lidt et problem med størrelsen på deres ting her. Jeg ved ikke helt, hvad det koster. Hvor meget... Dino Exhibition. Okay, det er ret billigt, er det ikke? Kan vi bare sætte den derovre til? Det her for eksempel. Skal... Men ikke, er vi nok nødt til at gøre sådan den her, tror jeg ikke? Sådan den der. Er det det? Har vi gjort det? New exhibit. Check. No food to refill feeder. Nu stopper det med food to refill. De gider ikke mere. De har rigeligt. De har rigeligt food to refill feeder. Må de simpelthen have. Så nu kan vi fjerne. Den her, ikke også? Nej. What? Det var dagen, der sluttede. Closed. Okay. Næste dag. Okay. Vi prøver lige igen. Søndag. Har vi ikke lukket om søndag? Sådan en delete. Du skal ikke være ked af det. Jeg gør jer stadig større. Hvad med hisse jer sådan op fra starten af? Vi er lige startet, mand. Se bare der, hvor glade de blev, du. Okay, de er lidt forvirrede omkring, hvorvidt de er glade eller ikke er glade. Efter... Jeg forstår ikke. Basic. Too small, need more space. Okay, den er i hvert fald hjemme nu. Den er hjemme nu. Jeg hører... Vil de have flere af hinanden, eller? Er det det? Jeg forstår dem ikke. De vil også gerne have flere, eller? I er to. Kan det ikke være fint? Det kan det jo bare ikke. Fordi... Altså, hvis det ikke det kan lade sig gøre at have sådan en masse små exhibits, jeg er nødt til at have kun af store med mange dinoer, så ved jeg ikke helt. Jeg kunne godt tænke mig, at vi ikke hele tiden skulle have store exhibits. Men noget kunne tyde på, at vi skal.
Lad os lave en expedition mere. Okay, lad os bare gå efter at få nogle flere ceratopsister. Dem her. Så fordi, vi kan lige så godt prøve at få nogle flere. Se om vi kan gøre dem gladere. Hvor mange hjerter har vi? Vi har 7 hjerter. Hvad kan vi få for 7 hjerter? Vegetarian level carrot. Medium dine. Vi vil gerne op og have noget, så vi får legetøj også. Hvor er legetøj han? Ancient monkey puzzle tree. Overhovedet ikke hvad. Party pack 2. Den er der. Party pack 2, det er den vi gerne vil op til. Det vil sige, vi skal have lige, vi har den her. Så skal vi have den her. Den her, eller den. Hov, en ny dino der. Det må være en ny dino, ikke også? Jo, det er en ny dino. Så vi skal have den her, tænker jeg. Og så den her. Jo, det medium dino friend skal vi have. Og den her, og den her. Okay, det er alligevel pænt mange hjerter, der skal til, før vi kommer derop, mand. Hvordan ser det ud her? Meget science har vi. Vi har 1000. Fint. Så kan vi lave science learn 2. Bum. Og det betyder, at vi kan bygge en science station mere. Ikke også? Så kan vi bygge... Hvad er det her? Science gate. Generate science credit service from... Det skal vi da helt sikkert have. Den koster 10.000. Det skal vi helt sikkert ikke have. Vi... Yes. Jeg har lært den der science 2. Har jeg ikke? Completed science learn 2. Jeg har lært den. Research University. What? What? Jeg føler lidt, jeg burde kunne bygge endnu. Det kan jeg måske ikke, eller? Det kan jeg til sydlandet ikke. Okay. Men penge er lige nu et stort problem. Jeg sætter tiden op. Fordi vi tjener ikke rigtig nogen penge. Vi tjener meget lidt penge. Sådan den der. Og vi skal bruge penge. Lad os se, hvordan ser det ud med... Hisser jeg stadig op? Se, nu har de det fint. Og de har nok også... Nu har de... Hvorfor ændrer det sig så drastisk? Er de forskellige? Er Mildred her bare sådan en, der godt vil have flere, mens Dukedop ikke vil have flere? Hold op med det der! Nej! Jeg ser, så kommer den anden hen og petter! Så kommer den anden og siger, hey, slap af. Rolig. Chill, mand. Chill. Okay, fedt. Okay, lad os se, hvad vi kan finde her. Det er... Det er... Okay, så kan vi tage dem her. Vi skulle gerne have et skold mere, mand. Det er der ikke. Der er ikke et skold mere. Jeg tror, jeg skal bruge et skold mere for at få en dino. Skal jeg ikke? Finder det ud af nu. X. Triceratopsen. Var den forkerte dino, vi tog? Det var ikke Triceratops. Det var stikord, jeg ville have. Jeg gjorde det forkert. tror jeg. Hvor er stikken henne? Ja. Okay, så vi kan lave en ny Triceratops. Det er der altid noget. Stikken, not so much. Hvor er stikken henne lige nu? Seismosaurus. Prøv at se, hvor mange dinoer der er her. Stegosaurus der. Vi kan godt lave stikken. Vi kan faktisk lave en af hver. Hvis vi har æggene til det. Eller gemsene. Hvad betyder fire her? Det betyder, der kun er fire til salg. Okay. Hov, det var ikke det, vel. Okay, så kan vi bygge en... Vi kan købe sådan en her. Og sådan en her. Nice, fordi så har vi to nye æg. Vi kan fyre afsted. Det er... Stego, du skal herover. Det er... Og Trike. Det er... Nice. Hvor fucking ked er det, der kom et æg i foran bror. Der er meget galt. De hisser sig op hele tiden. Der tjener, jeg tror ikke, vi tjener særlig mange penge i dag. Food and drink, ticket sales. Kun 100 ticket sales. Var det fordi, du var søndag måske? Hvad er den attendance? Prøv at se, hvor mange mennesker, der kom her. Og hvor få, der har været her. Er det det, det betyder? Jeg tror ikke, jeg er ikke sikker på, at det betyder. Lad os prøve at sige finances, attendance. Jeg prøver at se, hvor mange, der kom fredag. I forhold til, hvor mange der kom lørdag og søndag. Altså, den startede her, men det er som om, den ikke har taget det med. Efter jeg har loadet spillet, så starter den derfor, hvor vi var. Det vil sige, slut torsdag, fredag. Okay, så weekenden kom der ikke særlig mange mennesker i. Så må det være mandag nu, ikke også? Monday. Okay, lad os se, hvor mange mennesker, der kommer på en mandag så. Også, det er jo god. Der kommer to nye dinoer i dag. Det er en god dag. Se, der kommer allerede en varebil her med stof. Prøv at se, det vælter allerede med mennesker. Ish. Det vælter ish ind med mennesker. Okay, vi kan altid lige gøre haven lidt mere grøn at kigge på, kan vi ikke?
Sådan der. Nice, fordi det er alt andet lige pænere, at det er grønt, ikke også? Okay. Tjener vi penge lige nu? Det er som om vi ikke rigtig... Altså, der kommer penge ind her. Money will be earned, collect by the end of the day. Det er selvfølgelig fint. Jeg synes ikke, vi tjener... Jeg vil gerne om at tjene sådan 2.000 om dagen. Vi har 11 hjerter. Det er næsten nok til at gøre noget. Men ikke helt. Okay. Jeg ved også, at dinoerne kan stikke af og løbe rundt og dræbe gæster sted. Der har vi ikke, heldigvis ikke helt været ude for endnu. Men så nu prøver vi at udklække 2 æg. Og så må vi se, hvad de siger til det. Jeg kunne godt forestille mig, at de her skal have mere plads. Lad os bare give dem det med det samme. Det er, vi kan give dem noget mere plads i hvert fald. Sådan der. New exhibit. Nope, det er det i hvert fald ikke. Så sletter vi. This here? Ja, hold alt ned. Sådan. Delete. Det er. Er I glade nu? Er I glade nu, Dino? I har fået noget mere plads. Og der er... Lad os lave noget vand her også. Lad os lave noget vand til dem her også. Hvorfor ikke? Water tool. Deep water tool. Water tool. Du får noget vand her også. Værsgo, mand. De kommer til at elske det. Okay, og så har vi 2 nye æg, vi kan udklække. Vi tjener science points. Se bare der, vi har tjent 3.000 penge i dag. Wow, hvor kom alle de penge fra? Okay, det glæder mig lidt til at se, bagefter, hvor de penge er kommet fra. Det må næsten være gæster, der er kommet ind og købt stof, ikke? Okay, sådan der. Og... Se babyerne. Kom og se babyerne. Hvis der er noget, der virker i en zoologisk have, så er det, se os, vi har babyer. Okay, er I glade? Jeg tror lige, de skal have lidt tid, inden vi kan se, hvor... Okay, den er i hvert fald ikke glad. Den til at starte med, var den bare sur. Okay, vi vil lige se, om de bliver gladere. De æder hele tiden i hvert fald. Har de ikke nok plads? Nu stopper de. Altså, vi må bare gøre dem større, hvis der er de for små. Kan vi se, hvor meget vi sælger her? Kan vi se noget info om, hvor godt det går med salget sådan? Ikke umiddelbart. Det er svært at vide. Det er svært at vide, hvor mange penge vi sælger for. Okay. Det er noget, der kunne tyde på, at de skal have mere plads, dem her. Nu har vi 3. Noget kunne tyde på, helt klart, at de skal have mere plads. Jeg synes lige, vi skal give dem lidt tid. Der er trods alt ikke nogen, der er stukket af endnu. Se, vi har tjent 4.000 penge i dag. Wow. Det har været en god dag. Lad os lige se statsene for dagen, for at se, hvad det er, vi har genereret pengene på. Jeg tror måske bare, at om vi, i weekenden er der ikke så mange mennesker. Mens, hvad laver de nu? Slås de eller? Mens om dagen, så ser det bedre ud. Jeg tror, det er nok det. Det må være det, tror jeg ikke. Jeg tror det er det. Alright. Så nu skal dagen lige slutte her, så vi kan se, hvad vi har tjent penge på. Okay, nu kan vi se op, hvor meget mad vi har også. Vi har 10 vegetables. Og vi får nogle hjerter, vi har masser af science points. Okay, så det er egentlig bare pengene nu, vi skal generere. More monies, man. Den her år tjener vi også penge på. Godt sætte prisen lidt op der. Nice. Okay. Så slutter dagen noget godt. End dagen er. Får vi noget ud af at lade dagen køre færdig? Det kan være, at kunderne lige kan nå at bruge lidt flere penge måske. Ah no, vi prøver at sige end dag. Okay, så hvad... vi fik 2.000, fordi vi steg i level. Okay, det giver mere mening nu. Vi tjener ikke så mange penge på food and drink, som jeg havde troet. Og ticket sales tjener vi... Det er sjovt, vi tjener næsten ikke nogen penge på ticket sales, men vi tjener helt vildt mange penge på donationer. Jeg tænker, at vi prøver at sætte nogle endnu flere donationskasser op. Lige nu har vi 2 inde ved hver exhibit. Vi kunne prøve at sætte nogle flere op og se, om det giver noget merchandise. Fordi det er sjovt, at vi tjener ingenting på billetter. Det er som om, de betaler $1 for at komme ind, og så smider de alle sammen bare $30 i donationer. Men jeg tror, vi slutter anden afsnit af Pakkasaurus her. Hvis I godt kunne tænke jer så mere, så lige like videoen nedenunder. Det vil være super nice for mig, så jeg kan se, at I godt kunne tænke jer så mere. Uanset hvad, tusind tak fordi I så med. Håber helt vildt meget, at vi ses i næste video.